Så fik jeg læst den her, og jeg må ellers sætte mig op. Det er sådan et kortrækkende ballistisk missil. Det er sådan en kæmpe en, de passer til de der HIMARS, kalder man de her. Det er det, jeg har læst om i dag. Det er de her M142 HIMARS. Det er sådan en amerikansk raketkaster. De er normalt, det er nogle mindst nogle raketter, små missiler, der rækker 80-90 km. De bruger dem nede i Ukraine, og derfor bruger det her. Det ser sådan ud. Nogenlunde det. Der kan være 6 i, men der kan kun være en af de der store ATMAS. Kan være en af dem, men den har sådan et låg på med 6, så når fjenden ikke kan se, hvor mange der er. Der kan være bag en Hercules. Se, man kan se den tydeligt se, når de fyrer den af. Jo. Men altså de der ATMAS, det er usigt, dem vil lave, jeg kan huske. ATACMS. De hedder MGM-140 Army Tactical Missile System. Men det er så et missilsystem, som er blevet forældet nu, fordi de vil udvikle endnu mere præcise, det de kalder Precision Strike Missiles. PRSM, de kan række op til 500 km. De passer til de der M-100 et eller andet. 142 M142 HIMARS passer også til de her M270 raketsystem. De der raketter, der passer til de der HIMARS, og den her M2, de passer i de her rør her. Den her kan også skyde og de der ATMARS, jeg kan huske, hvor mange bogstaver der er. Så den kan afskyde nærmest, det kan 12 raketter gange, og der kan være klyngebomber i. Der er nogle af de her har flere hundrede klynge, så det er flere tusind klyngebomber. De kan, at nogle af de der raketter har, de var en af dem, hvis det var, ikke, der var 600 klyngebomber hver gang 12. Så det er flere tusind klyngebomber, de slynger ud over området. Så den har lavfører, så den er meget mere terrængående. Den her M270 er meget mere terrængående end den der HIMARS. Men de kører lige langt begge to. De kører de der omkring 500 km på en tankfuld. Man skulle ellers forestille sig, at den er kørt meget kortere, men det gør den så ikke. Så den fyrer sådan en raketter i dag. Eller sådan et kortrækkende ballistisk missil. Så det er ganske farligt våben. Så det koster mange penge at fyre sådan nogle rør af, ikke? Men det betyder åbenbart ikke noget, når det er krig, så er det så lige meget mange tusind milliarder, det koster. Når de der politikere og regeringer først har besluttet sig for, og nu skal der være krig, og så bruger de flere tusind milliarder på det. Men de har normale raketter, der passer de her. Men der er sådan nemmere, der er en bedre oversigt i den der HIMARS. Den har en bedre oversigt med de forskellige typer der. Hvilken ammunition. Så den kan altså stå. Man kan også se rækkevidden her. De der ATCMS. Jeg laver en video om nu. De rækker mellem 1,5 km til 300 km. Rækker de. Og så de nyeste, de der Presence. Precision Strike missiler kan række op til 500 km. Nej, det er de her raketter der, med de her 227 mm, det er så ikke længden, for det er kun 23 cm, det er simpelthen er bredden. Der kan være 6 snor i røret der, de her M26 og alt muligt, så de er opgraderet. Og M28A1 og A2. De kan så række op til 15-30, op til 45 km der. 30-40 km kan de række, men det er så også pænt langt, at du kan gemme dig.
30-25 km væk fra frontlinjen. Og så kan du ramme med sådan en russisk kampvogn med sådan en raket. Men det er den, der rækker kortest. Så er det sådan nogle, der hedder GMLRS Guided Multiple Launch Rockets. Også 227 mm. De har en ekstra række, og de bliver styret af GPS-signaler. Det er sådan nogle global position system. Det er sådan et netværk af satellitter kredsende om jorden, hvor elektroniske enheder kan beregne deres position lynhurtigt. Det er sådan lidt brum i fly og skibe og mobiltelefoner, brum også, tror jeg. Og brum også i biler, GPS i biler også. Og de har deres eget militær, jeg tror USA har deres eget lukket GPS-system, og russerne har også deres eget GPS-system. Og så er der sådan lidt offentligt, men det kan man læse om det her, hvis man læser det der Navistar GPS og Skibport selvfølgelig også. Skib, alle bruger sådan nogle GPS, jo. Man bruger det også til at tracke, hvis man har en dyr bil, kan man putte sådan en GPS-tracker på. Så kan man sidde på sin mobil. Man kan også putte i lommen på sine børn. Man kan sætte sådan en GPS-tracker bælte på sine børn. Eller sådan en cykel også, hvis man har en dyr elcykel eller en motorcykel eller sådan. De her så de der M30, de rækker så mellem 70-80 km, sådan, og står op til 92. Men det er totalt maksimum, omkring maks 80, mellem 70-80 km. Men der er altså også langt. Nu siger der fra Helsingør til København er der 50. Det vil sige, du kan gemme sådan en HIMARS raketkaster der. Du kan gemme den blandt nogle buske deroppe i Helsingør eller andet sted. Og så kan du skyde ned syd for København nede i Ishøj. Kan du ramme en mål derinde for få meter. Så det er alligevel pænt langt, jo. Og det er jo så de, kun de her rækker 70-80. Dem der vi laver, jeg prøver de der ATMAS, som der er en artikel om. De rækker, den her der er M39, det er sådan en klyngebombe. Der er 950 klyngebomber i den her. Den rækker op til 165 km der. Så den kan række sådan mål der på 120-140 km langt væk. Det vil sige, du kan gemme dig op i en busk op i Helsingør. Og så kan du ramme mål nærmest helt ned i Sydsjælland. 140-150 km væk. Med sådan en klyngebombe der, så inden for få meter. Og så er det nogen, der rækker dobbelt så langt. Det er sådan en opgraderet en, en 39A1. Nej, det er de der M48 her. De rækker op til 300 km. Og M57. Og en opdateret 57, M57E1. Så det er sådan helt, men det er jo så, de er blevet så uddateret. De er blevet gammeldags, hvor der kommer en ny type, der hedder Prison Strike Missiler. Men rækkevidde fra op til 65 til 600 km og sådan noget. Men det må være en minimum rækkevidde. Det vil sige, du kan altså ikke ramme en mål 20 km væk med sådan en. Det vil sige, man skal være langt væk, det kan den anden heller ikke der. Så den står 70, man skal være 70, det tætteste på, man kan ramme et mål, for så man skal være 70-80 km væk for overhovedet at kunne ramme det, fordi ballistisk musik, den laver sådan en bue. Så man kan da ikke skyde op sådan 10 km, man kan ikke lave sådan en lille bue der på 20 km. Altså ballistisk musik, det flyver sådan op og så ned sådan en bue der. Så man skal være 70 km væk fra den her. Og den der klyngebombe skal man være på ramme mål 25 km væk, så der er sådan nogle, de der HIMARS, der er sådan nogle, der sniger sig rundt langt, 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 langt væk på fronten af. De har også kun mistet, to af dem er blevet skadet. Ukraine har fået 38 af de her HIMARS, og to af dem er blevet skadet og til reparation i USA. Så det er sådan nogle, der lusker rundt, der er langt væk fra fronten. Langt væk der, og lusker de rundt og bliver flyttet, så hver gang de fyrer dem af, så skynder de sig, når de fyrer dem af, så kan man jo se sådan en lang strip.
Men altså, det er jo over 50, det kan være 100 km væk. Hvis det er sådan en almindelig raket, er det mindre 80 km væk, jo. Så du kan ikke se sådan en røgsøj, kan du ikke se på 60 km afstand. Altså, du kan ikke se sådan en røgsøj oppe i Helsingør, hvis den skyder sådan en af alligevel. Så, men altså, russerne, de har alle mulige droner. Rekognosceringsdroner også, der flyver rundt. Eller du skal rundt, det har de alle sammen. Så, og så de der M70, det er det samme. De her, de der så bare skyde dobbelt så mange af de der andre små raketter. Så de er nok bedre til de der kortrækkende, til dem 70-80 km, hvor dem kan de så skyde 12 af gangen. Og så kan de nok have to og sådan nogle ATMAS. De kan nok have en i hver rør her, hvor der er 6 i, de kan nok have to. Som jeg tror, den er mest populær. Den anden der. Nej, den her HIMARS er mere populær, det ved jeg ikke. Hvorfor du skulle være det, for den hverken kører ikke hurtigere end noget som helst. Jo, den kører hurtigere, men den kører 85, men er kortere samme rækkevidde. Og den kører som en almindelig lastvogn. Så Ukraine vil gerne have 100 af dem. De har så 36 nu i brug. Det ved jeg, fordi USA har flere hundrede af de her. Men altså, USA og alle mulige lande her i Europa, de forbereder sig til krig. Så USA kan jo ikke tømme deres våben. USA kan ikke tømme deres våben for missiler, bare give dem til Ukraine alle sammen. Der er også en masse her lande i Europa, der også gerne vil have fat i en masse raketter og missiler og sådan noget. Du kan se, Ukraine har 39, så to de er skadet, så der er 36 i brug, 36, lidt over 30, som virker, og de lusker rundt langt væk fra fronten, ja. Og USA, de har tons, vi har flere hundrede af dem, ja. Jeg ved ikke, hvor mange der har lavet det. USA har jo masser af dem der, men altså, USA skal også være klar til krig. USA kan jo ikke bare give flere tusind af de der missiler væk. Så Ukraine så bare fyrer dem af i løbet af få måneder, så står Europa ikke og har nogen ammunition, nogen missiler til de her. Og de er jo helt vildt dyre. Nogle af de der koster nærmest 2,8 millioner. Nogle af de der raketter, dem der hedder M31 ERGMLS. Det er bare sådan en mindre raket. Det er den her nede, den her M31 ERG, den her sidste nye model her, koster så 2,8 millioner. Og jeg har en lommeregner her, koster 2,8 millioner, der kan man så være der kostet 440.000 dollars, altså gange 6,5, så det er 2,8 millioner stykker, så skal der 6 i røret, det er mere 2,8 millioner gange 6, 2,8 gange 6, nej, jeg regner ud, det er 16, cirka 16-17 millioner koster det at fyre af. Altså, du har 6 og skyder dem af. Jeg ved ikke, om man skyder dem af på en gang. Jeg tror ikke, man gør. Jeg tror, man skyder dem af en af gangen. Jeg tror ikke, man skyder dem af 6 på en gang. Men det koster så 16-17 millioner at tømme sådan et med 6 i. Og plus koster så dobbelt så meget. Der kan være 12 i sådan en. Det koster så 32 millioner. Og skyde 12 og sådan nogle af dem, så der er altså noget, der er dyrt, og det kan de jo gøre på få minutter nærmest. Så det er jo helt gak i hovedet, det er jo flere tusind milliarder ammunition, flere hundredvis af milliarder ammunition, de bare fyrer af dernede i Ukraine.
meget af det, det var så skatteborger, det var så heldigvis skatteborger i USA, der betaler det, ikke? Og, men også i Europa har de også doneret jo flere hundrede millioner. Så ukrainer har også fået fingrene i sådan nogle her, har de fået gratis på USA. Vi har jo, vi er jo 14. september nu, og vi har et præsidentvalg om halvanden måned nærmest i 4-5. november i USA, hvor ham der Donald Trump, ekspræsidenten, han kan gå hen og vinde. Og han, har ikke, han er vist ikke så glad for Ukraine. Det er ikke sikkert, at han vil donere så mange missiler og penge og sådan noget til Ukraine. Så jeg tror, at de har travlt nu den der Joe Biden regering, de har nu i USA. Jeg tror, de har travlt med at fragte det næste mange uger her. De har kun oktober måned. De har oktober måned til at få fragtet alle deres bomber og missiler til Ukraine. For det lige snart ham der Donald Trump kommer til magten der den 5. november. Jamen så ringer han og stopper det hele. Så ringer han og stopper alle leverancer til Ukraine, så de bliver nødt til alt det der, den der Biden administration. Alle de der missiler, de er nødt til at skynde sig fragt på nu til Ukraine, inden Donald Trump kommer til magten, jo. Plus også alle de der regeringer her i Europa og NATO-land, de er også nervøse for, fordi det er ikke sikkert, at USA med ham, Donald Trump, hvis nu Rusland angriber NATO, det er så ikke sikkert, at USA kommer og hjælper, når Donald Trump, han er ikke sikkert, han gider at putte amerikanske soldater i krig imod Rusland. Det er ikke sikkert, at man gør det. Han får måske magt til at sige, at det må Europa selv klare. Europa selv rådede sig ude i den konflikt der med at donere alle deres penge og våben og sådan noget til Ukraine. De må selv slås mod Rusland. USA gider ikke at bruge 10.000 vis af amerikanske liv og tusindvis af milliarder på krig der. Europa må selv betale det. Fordi om det Donald Trump mener, at Europa og NATO har næsset på USA og NATO i mange år. De ikke betaler, skal ikke, når de ikke betaler nok penge til NATO, kan det ikke passe, at USA bare skal komme og betale tusindvis af milliarder, betale hele festen og hele krigen. Du sådan har han det. Så tror jeg, de har travlt med at sende en masse af de her ATACMS, de har travlt med at tømme lager. Men der er en masse andre lande her i EU, der bruger dem. Grækenland bruger dem. Der er masser, der gerne vil have fat i de her missiler der. Så de kan altså ikke bare give Ukraine alle sammen, de har på lager. Der Grækenland vil have nogle af dem. Rumænien bruger dem også. Men altså, man bestiller sig ikke flere 100 gange, så de bestiller 54 stykker. Altså, Grækenland står ikke, hvor mange de har. Bahrain, sådan superrig, det kunne bestille 30 sådan nogle klyngebomber. Og 110 af de sidste M57. Så der er altså ikke sådan nogen, man bestiller 1000 af. Rumænien 54, Polen har kun bestilt, hvor mange, 45 styks. Tyrkiet bruger Mosk, Katar, sådan et rigt land, har 60. Dubai, som er stinkende rig, de har bestilt kun 100 af sådan nogle M57. 10 år siden. Ukraine, de har de der M39 med sådan nogle klyngebomber. Det er dem, der rækker op sådan 140-160 km. De har også fået nogle mere. Og så er der flere lande, der har lovet levering. Estonia, de får 18 styks. Og Letland, 10 styks. Og Litauen, 18. Så der er altså kun nærmest 60 til de tre lande der. Marokko vil også gerne have fingrene i nogen. Taiwan har fået 64 engang. Så russerne har også noget af det her. Jo, russerne har også nogle ting. Så det er den her. Så jeg vil læse videre den anden